Hjertelig velkommen her i dag til koncerten med Grønnedal-koret, og også hjertelig velkommen til jer. Vi har glædet os rigtig meget til dag, og I holder en fantastisk forårskoncert. I har jo gået herude på torvet hele vinteren og foråret og hørt jer øve, og det har bare været dejligt. Så vi glæder os til i dag. Er der nogen, der mangler et program, så er der flere her. Ja, rigtig hjertelig velkommen. Jeg skal lige sige til Lone det der med, at I har gået og lyttet. Jeg kunne fra, at I har fået ekstra løn for at kunne holde os ud. Nå, okay, godt nok. Det er også en nydelse og en glæde for os at være her i dag for at synge både for jer, men også sammen med jer. Og vi har sørget for godt vejr, eller også er der nogle andre, der har gjort det, men det er i hvert fald noget, der lige passer til en forårskoncert. Og vi har øvet, kan jeg godt sige, de sidste 3 måneder. Og ja, det er under vores strenge korleder, Karen Bøje, der sidder der. Og jeg ved godt, hun ser meget sød ud, men vi skal ikke lade jer narre. Hun herser med os. Jamen, vi starter med gymnastik. Jamen, ikke også? Og så laver vi sådan nogle mærkelige lyde, som nærmest lyder som en ulv ude i skoven, eller jeg ved ikke, hvad det er for noget. Og så vil hun også have, at vi skal synge præcis. Det er noget med, at vi skal begynde samtidig, og vi skal slutte samtidig. Altså godt nok, det er grov. Men altså, ja, vi retter pænt ind, og så kan jeg godt sige, at vi har det smadret skægt, når vi synger. Så vi glæder os også til at vise i dag, hvad vi har lært. Og Karen, nu får du ordet, Karen. Ja. Tak for det, og tak for velkomsten. Jeg ved da ikke helt, hvad jeg skal sige efter den her. Men vi starter simpelthen med 2 forårssange. Den første, den hedder En vinter er nu gået, og det er lidt en vrøvlesang. Det kan I prøve at høre, hvis I lytter efter teksten. Der er lige nogle ting, der ikke lige giver mening, men den er ret sjov alligevel.
tekst med, at gøen bygger rede og ligger ruer på æggen. Fordi det har den andre fugle til. Det var det, der var den lille finde i den her sang. Nu går vi straks videre med en anden dejlig forårssang. Velkommen, Lærkely. Ja, så er det tid til fællessang, og det er jo også det tidspunkt, hvor vi sidder ned og hviler os lidt, ikke? Fordi vi er trætte af at stå op hele tiden. Vi er jo ikke helt unge mere. Nej, ikke sådan helt. Men vi skal synge en dejlig morgensang, som jo ikke har været her altid. Den blev født i 1998. Det var samtidig med, at man åbnede den store, flotte bro over Storebælt. Og der har man udskrevet en konkurrence. Hvem kan skrive sådan en rigtig god sang? Og det kunne Niels Brunse. Han har øvet sig før, han har også skrevet en, der hedder Nu regner det så stille. Det er jo sådan en mærkelig, nej ikke en mærkelig sang, men tilblivelsen af den anden sang her. Det er lidt underligt, fordi der var skrevet melodi på forhånd, og så skulle han bare sætte sig ned og finde på en ord, der passede. Normalt er det lidt omvendt. Der bliver skrevet et digt, og så er der nogen, der sætter musik til. Og vedrørende musik, dengang, da broen blev åbnet, der var det Poul Dissing, der sang. Ved I hvad? I dag er det også. Solen blandet dit, med kyster, sten og sand.
Benny Andersens Hilsen til forårssolen. Og det er jo simpelthen en dejlig sang, der handler om, at foråret gør ved os. Når solen den dukker frem, og fuglene synger, og det bliver grønt over det hele, så kan man godt sådan lige midt i alt det her skønne, lige for en stund glemme alt det bøvl, der ellers kan være i ens liv. Så går vi videre med en knap så kendt sang af Jeppe Aakjær. Teksten af Jeppe Aakjær. Det er majnat. Sådan en lidt magisk nat, hvor man går sådan en tur der, hvor det er mørkt, og man kan høre nogle fugle, og det bliver stille og roligt morgen. Ja. Langs
siger, at Jeppe Aak her kommer med sommer, han kommer med sol. Jeppe, han har jo gået sådan samfundsrejser, ikke, og debattør og kritiker, men han er faktisk også en stille poet. Og så var han en klog mand. Skal jeg komme tilbage til lige om øjeblik. Senere hen, der skal vi synge en sang, der hedder Det levende ord. Det er en sang, som Trine og Mads Langer har skrevet. Og netop det levende ord, det har Jeppe faktisk sagt noget om. Nu skal I bare høre, jeg læser op, for ellers så kan jeg ikke huske det. Det er 2 linjer. Det er svært. Ja, nu skal I bare høre. Af levende menneskers døde tale lærte jeg intet. Men af døde mænds levende værker, der lærte jeg alt. Ja, jeg tænkte lige over den. Lad os alle
videre med endnu en dejlig forårssang. Det er Lille Idas sommervise. Lille Ida, det er hende der fra Astrid Lindgrens fortælling om Emil fra Lønneberg. Og Lille Ida, hun kan nogle ting. Hun kan nærmest trylle foråret frem lidt først og trylle sneen væk, og så fylder hun luften med svalepar, og der kommer skovjordbær frem, og der sker alt muligt skønt. More
Jeg kom lige til at tænke på før, da I sang. Altså, det var ikke så ringe der. Så syng I bare endnu kraftigere med her, næste gang vi skal synge fællessang sammen med os. Det var rigtig hyggeligt. Jeg skal lige sige, jeg ved ikke, om jeg skylder Karen at sige, altså, vi elsker Karen, simpelthen. Jamen, det gør det. Men jeg er ikke sikker på, at I får lov til at opleve Karen i fuld flor i dag, fordi indimellem, og jeg ved ikke, om det er, fordi vi er meget dårlige, eller fordi vi har været hammergode, men så laver hun altså nogle små spjæt, som faktisk hop på stedet. Vi vælger at tro, det er, fordi vi har sunget rigtigt, ikke? Man kan aldrig vide. Nå, spøj til side. Vi skal synge Mozart. Han lavede i gode gamle dage, det var 1791, en klaverkoncert. Nummer 1, 2, 3 var det. Og så var der faktisk nogen, der fandt et gammelt digt. Det var skrevet 25 år før. Det var egentlig skrevet sådan i slutningen af vinteren, og kiggede lidt fremad imod det kommende forår. Der var 5 vers, og jeg tror i et af versene, der var moren også ude og rejse nogle af de her uvårende unger. Så det endte faktisk med i første omgang, der kom kun 2 vers med i vores højskolesangbog. Hvordan kom Mozart nu til Danmark? Jo, det gjorde han, fordi hans enke, han døde jo tidlig Mozart, hans enke Constance, hun blev gift med en dansk kulturattaché. Og der var åbenbart et eller andet, der gjorde, at de satte sig ned og kiggede på den her sang, og så kom den på dansk. Og man har fundet alle 4, ikke 5, men 4 af de oprindelige vers frem. Og dem skal vi synge. Og så vil jeg lige sige, at I skal ikke være ked af, at I synger forkert, for det gør I. I har jo ikke øvet jer, som vi har. Så der er nogle steder der, hvor vi holder tonerne længere, end I gør. Men ved I hvad? Der er 2 muligheder. Enten gør I, som I plejer, eller også kan I lære det, ikke? Men kom mig, du søde lille.
Anemone. Og så kom han til Vedersø, ud til det barske Vestjylland, men så fandt han ud af, at Jylland, det er faktisk også vældig, vældig godt. Det kan noget andet, men det kan noget godt. Skal
Nu skal vi synge en frihedssang, og det får mig helt spontant. Det passer ikke. Men jeg lige til at tænke på Kai Munk, som jo den 1. januar 44 i sin nytårsprædiken egentlig havde spået, at nu var det nok slut. Han havde talt voldsomt imod tyskerne, og især i de seneste år. Og Werner Best, det var Hitlers rigsbefuldmægtige, hedder det, i Danmark. Han kaldte ham simpelthen den åndelige leder af modstandsbevægelsen. Og det gik også kun 3 dage. Så kom de og hentede ham, og så faldt de der 3 dræbelser ude ved Højby Lunde, ikke også? Ja, Højby Lunde Bakker. Det var godt. Tak for hjælpen. Se, sange om krig og sange om befrielse findes der ikke mange af i vores højskolesangbog. De kan være lidt underlige, men sådan er det altså. Men heldigvis så har Mads Nielsen, han var apoteker i Kolding, han har skrevet sådan en. Og den kombinerer virkelig 2 ting. Det er både en glæde over befrielsen, og så er det en hyldest, synes jeg, til foråret. En lærke lettet. Det må jo have været fuldstændig fantastisk at opleve befrielsen og opleve, hvordan Danmark blev et frit land efter 5 års besættelse. Nu kan vi gå videre med endnu en sang, som Kai Munk har lavet tekst til. Det er den, der hedder "Der skinner et lys fra en stjerne". Og det er simpelthen en sang, som er en bøn og et håb om fred. Og det kan vi jo sige i vore dage, at det er mere relevant end nogensinde før. Man synger her i et vers: "Bliv ved, du ensomme stjerne, at sende dit lys mod jord. Til hjerterne dog om sider bøjer sig dybt og tror. Og syng om freden, Guds engle, utrætteligt syng og spil. Til hjerterne dog om sider bøjer sig dybt og vil." Og det håber vi simpelthen for resten af verden også.
Som har skrevet den, han var en skånsk sanger og musiker, tekstforfatter og komponist. Og han har skrevet den her sang, som handler om, hvordan det hele så ud over fra den svenske side. Hvor man pludselig kunne se, at alle de der mørklægningsgardiner, der blev hævet ned, hvordan det skabte lys over på den anden side af sundet. Ja. Det skal ikke handle alt sammen om krig og alt sådan noget. Men jeg har ikke lade være med alligevel at læse et ganske kort mindeord, som PH skrev i anledning af Kaj Munks død. Nu skal I bare høre. Han skrev: "Ja vist, det var en heltedød, men det var dyrt for os. Men har de råd, som vandt det stolte slag ved Vedersø? Man kan jo også sejre ved at dø." Ja, vi skal
tilbage til 1903, der skrev Drachmann et skuespil, Bragkarl, og det kender I selvfølgelig alle sammen. Nej, det er ikke en hyld med fis, det kender det blev uopført nede i Stuttgart, altså oversat til tysk, og så vendte det hjem til Danmark, og det var garanteret ikke nogen succes. Men i det her skuespil, der havde han indlagt en sang, Hør til sommer, nej, jeg siger altid forkert, det hedder Se til sommer af sol over enge. Og man har stået lidt om, hvem der har skrevet melodien, men der er jo meget, der tyder på, at man har hugget den fra Stephen Foster, som har skrevet en om en sød ung pige, der hed Annie. Men den synger vi ikke. Vi synger Se det sommer af sol over enge.
os jo haste slutningen og frokosttid. Men vi skal lige have en fællessang til, og en sang, som koret slutter af med. Og fællessangen, det skal være I skovens dybe, stille ro. Og den er, jeg tror, den er 160 år gammel, og sådan skrevet af en københavns, musikpædagog. Og han ville åbenbart ikke være ved sit navn eller sit værk. Han lavede den her sang til skolebrug. Og så underskrev han sig med A. Og folk tænkte, hvem kan det være? Kunne det være H.C. Andersen? Nej, det kunne det ikke. Fordi hvis H.C. Andersen han lavede noget, så skulle han nok sørge for, at folk fik det at vide og sætte sit navn under. Så nej, I må nøjes med en lille A. Ej, I kan godt se, hvem det er, der har skrevet den, ikke? Og ved I hvad, jeg har altså nyt af, I sang med. Og så tusind tak til den søde hund. Jeg ved, at den har været med før. Onde tunger siger, at når vi ikke hyler, når vi synger, så er det fordi, den er døv. Men det passer ikke. Overhovedet ikke. Nej. Så tusind tak. Jeg tror også, at den har nyt at synge. Og tak fordi vi ikke kunne høre. Ja. Ja, og vi har lige en lille overraskelse til denne her fællessang. Og det er simpelthen fordi, vi har et ekstra instrument på. Vi er nemlig så heldige her i Grønnegadekoret, at vi har en af vores tenorer, som spiller på sav. Ja. Og det lyder rigtig, rigtig dejligt. Og derfor så gør vi det nu, at Karl og mig, vi spiller lige et vers, hvor I ikke skal synge med. Fordi vi skal lige nyde de her dejlige toner fra saven. Og den der sav, den har jeg hørt fra Karl, at den har faktisk engang været brugt til at save med. Og nu har vi så fået et ædlere formål. Men vi spiller lige et vers, og så kommer der også lige lidt efterspil bagefter.
dejlig kærlighedssang. Skal vi mødes på stranden ved midnatstide og se på hinanden i stjernelys og månestråler? Kan det blive mere romantisk? Overraskelse. Og tak til alle jer, der kommer og hører på det. Tusind tak. Jeg vil ikke lige give dem